verden har brug for kandidater i filosofi og videnskabsteori, fordi at rigtig mange af de spørgsmål, som vi står og tumler med i øjeblikket, faktisk er filosofiske spørgsmål. For eksempel, hvis du spørger, hvad er kunstig intelligens, hvad skal vi bruge det til, skal vi have aktiv dødshjælp, eller hvad gør vi med klimakrisen, så er det åbenlyse filosofiske spørgsmål, som både kræver etiske og epistemologiske svar. Det særlige ved filosofi og videnskabsteori her på RUC, det er sådan set selve vores studie, fordi vi kombinerer filosofi og videnskabsteori. Kombinationen af filosofi og videnskabsteori fører til, at man får indsigt i filosofiske tænkemåder, men man bruger dem også til at forstå, hvordan videnskaberne hænger sammen. Det vil sige, at vores tilgang til filosofi fra starten af er verdensvendt. En anden særlig ting ved studiet i filosofi og videnskabsteori her på RUC er, at når man som studerende ankommer, så er det de filosofiske problemstillinger, som man selv synes, der er interessante, som forskerne faktisk hjælper en med at udfolde. Det vil sige, at du som studerende kommer med dine spørgsmål, og så har du en stor gruppe af meget, meget engagerede forskere, som prøver på at hjælpe dig med at forstå den problemstilling, som du synes er spændende filosofisk. Desuden har vi det her kursus, der hedder Filosofi i Verden, hvor vi opfordrer alle studerende til selv at tænke over, hvordan de kan bruge deres filosofiske kundskaber til at svare på spørgsmål, som bliver stillet uden for universitetets trygge vægge. Og vi besøger alumner, som er udklækket her på filosofi og videnskabsteori, og ser, hvordan de bruger filosofi i deres arbejdsliv. Man kan sige, at filosofi og videnskabsteori i sig selv er født tværfaglige. Filosofien er jo alle videnskabers moder, og videnskaberne har filosofiske spørgsmål alle sammen. Det vil sige, at når man arbejder med filosofi og videnskabsteori, så arbejder man med rigtig mange forskellige videnskabelige problemstillinger, og man arbejder også med spørgsmål, som går ud over videnskaben. Vores nye kandidatuddannelse er desuden kendetegnet ved, at vi har det her samarbejde med historie og dansk. Samarbejdet med historie og dansk går ud på, at vi prøver på at spørge, hvordan humaniora fungerer i en moderne samtid. Vi kigger på, hvad det vil sige, at filosofi og dansk og historie skal svare på digitale spørgsmål. Og vi beder alle studerende om at samarbejde på tværs af fagene. Vores kandidater fra filosofi og videnskabsteori finder arbejde mange forskellige steder, men det vigtigste er, at de bliver ansat som vidensmedarbejdere. Det kan både være i private og offentlige organisationer, det kan være som undervisere, men det kan også være ved at faktisk være de kritisk refleksive medarbejdere, som er i stand til at stille spørgsmål på anderledes måder. En del af vores studerende bliver faktisk også iværksættere. Nogle af dem starter konsulentvirksomheder, andre udvikler for eksempel apps til at svare på nogle af de store spørgsmål, som det moderne samfund stiller. Yderligere har vi en forholdsvis lille gruppe, som går forskningsvejen og tager en PhD, og en større gruppe, som bliver undervisere, voksenundervisning, højskoler eller alle mulige andre steder. At gennemføre uddannelsen i filosofi og videnskabsteori kræver først og fremmest, at man er modig, men også at man er moden. Man skal være modig, fordi at man skal ture komme med sine argumenter for en sag, men man skal også være moden i den forstand, at man skal være i stand til at modtage kritik for sin argumentation, og hvis det viser sig, at andre har en bedre argumentation, så skal man være i stand til at ændre sin holdning. Når du så kommer som studerende her på filosofi og videnskabsteori, så tilbyder vi desuden et aktivt studiemiljø. Vi har en del foredragsrækker, vi holder filosofiske middage, og vi sørger for i det hele taget at have en tæt kontakt med vores studerende. Det vil sige, at man ender med at kende de fleste af sine undervisere og forskere virkelig, virkelig godt i løbet af de 2 år, man er på filosofi og videnskabsteori.